Fra den 19. og så frem til den 21. september kommer Horsens til at emme af teaterfestival, og derfor så står jeg med Stine Kamstrup Knudsen foran Horsens Nye Teater, hvor der kommer til at ske en masse ting. Er det ikke rigtigt, Stine? Jo, det er rigtigt. Der er cirka 35 teater, som kommer til at i alt at spille mere end 80 forestillinger i løbet af festivalweekenden, så der kommer til at ske helt vildt meget, både på spillesteder og rundt i byen, og i høj grad også ude i byrummet. Og det er jo en festival, der henvender sig til børn og unge. Ja, det er det. Det er, ja, det er en teaterfestival, hvor det er professionelle folk, der er på scenen, men som spiller for børn og unge som et publikum. Men det, man virkelig også kan sige om det professionelle danske børne- og ungdomsteater, er, at det er super godt, og derfor så er det virkelig også ret seværdigt for voksne. Så tit så er det sådan en fælles oplevelse for både børn, unge og deres forældre, eller bedsteforældre, eller andet. Og der plejer at være rift om billetterne. I deler billetterne gratis ud, og folk de kan afhente dem hernede på Horsens Nye Teater. Hvordan er det gået i år? Det går som varmt brødagtigt. Der er rigtig stor rift om billetterne, så alle småbørnsbilletterne er sådan set væk på forhånd, men der er stadigvæk billetter til nogle af ungdomsforestillingerne. Og det man jo også kan, hvis man ikke har været så heldig at få en billet, det er, at man kan stikke forbi herinde på teateret i løbet af selve weekenden, og så være heldig at få nogle af de uafhentede billetter. Der sker sådan hele weekenden lidt en bytte rundt frem og tilbage med billetter på, hvad man gerne vil se og hvad der er tilbage. Og nu kan vi naturligvis ikke nå at komme ind på hele programmet, men kan du fremhæve et par enkelte forestillinger, som du synes, der er værd at opleve i år? Jamen, jeg synes helt sikkert, at noget af det, der er værd at fremhæve, er noget af det, der sker her i byrummet, hvor vi blandt andet har Tin Can Company, der også var her sidste år med en ret fantastisk og spektakulær nycirkusforestilling. De kommer igen i år med en campingvogn her på torvet, og så en ret fantastisk nycirkusforestilling. Stine, sidste år i bybilledet nede på Søndergade, der kunne man jo opleve den her fantastiske gris. Har I gjort jer nogle tanker omkring, hvad der skal ske i år? Ja, det har vi selvfølgelig. Grisen fungerede netop sådan virkelig godt, fordi den trak mange folk til og var meget opsigtsvækkende. Det var et teater, der kom til fra England og var her i festivalweekenden. Og det vi så har snakket om det forløbende år var, at vi ville skabe vores egen sådan installation nede i byen, som på samme måde også lidt kan fylde, og folk kan komme til og prøve at være en del af. Så vi får lavet vores egen byrumsinstallation, som er en hest, og som skal fungere som et vartegn for festivalen i de næste år fremad. Så lige nu så går der nogle fire kunstnere rundt ude på et værksted i Østbirk, og ved at bygge en campingvogn om til den her fantastiske installation, så den bliver sådan dækket ind med træ og bliver sådan en hestefigur. Og så inde i campingvognen kommer der til at være sådan nogle sjove, små, fine installationer, som man gerne må kigge på og røre ved og pille ved. Og mens vi snakker om det, så kan seerne faktisk se billedet af, hvor hesten den bliver til. Jeg formoder, det har været et kæmpe arbejde. Ja, det er et ret stort arbejde. Vi er gået i gang i foråret, og det er blevet til, fordi vi netop har fået støtte udefra os fra fonde. Når DR-fonden og NCO Horsens har bakket op om projektet og gjort det muligt at lave sig et så stort projekt. Nu står vi jo foran Horsens Nye Teater, som kommer til at fylde meget på teaterfestivalen. Her kommer et hav af forestillinger hernede. Men hvor kan man ellers opleve tingene rundt omkring i byen? Altså det er klart, at Horsens Nye Teater hernede er ligesom festivalens base, men altså foregår det både op på biblioteket på Sankt Ibs Skole og Kilden, der også hører til skolen, der er Midtbyskolen, nede på Rådhuset. Det foregår sådan rundt i hele byen, og netop også på, altså som jeg sagde her før på Teatertorvet, der bliver gadeteater foran det gamle Rådhus. Der bliver en lille forestilling bag en varebil nede på Rådhustorvet, og også om i Rådhusparken vil der være forestillinger. Så skal vi snakke lidt om det logistiske arbejde i det her, fordi at når vi snakker middelalderfestival, så ved alle efterhånden, at folk de arbejder med det nærmest et helt år, men jeg går også ud fra, at når man arbejder med teaterfestivalen, at det er noget, der fylder rigtig meget i ens kalender. Det gør det. Det foregår hele vejen, altså kan man sige, det er proces hele året rundt, fordi der jo skal samles op på en festival, og så begynder man at programlægge det næste samtidig, og skal invitere forestillinger til, og så logistikken omkring, hvordan får vi alle de her 80 forestillinger til at være i lokaler, og sikre, at der er den rigtige plads og den rigtige strøm osv. til de teatre, der skal ind og spille. Og så er det selvfølgelig klart, at her i ugerne op til festivalen, der går det rigtig stærkt, og der er rigtig mange ting, der skal falde på plads til sidst. Og så lige kort til slut, når de tre dage er gået, hvor mange gæster forventer I så har været igennem? Altså, vi har jo 7.000 billetter ude at køre, og der er ikke voldsomt mange tilbage af dem. Og så ud over det, så kommer der jo alt det, man kan opleve på gader og stræder. Så det er, ja, det er en god mængde mennesker, der får sig en på oplevelsen den weekend.